Okay, I vil gerne vide, hvad der var i alle de der poser, jeg havde med hjem fra Benjamin i dag, og det vil jeg gerne fortælle jer om. Vi skal nemlig lave en IGA unboxing video, og den jeg har set allermest frem til, det er den her Nightcrawler bust, og som I kan se, så er det guldskrift. Det er super sejt. Og kassen den har bare den fedeste hvide farve, og man kan lige skimte, at der står Nightcrawler her. Og det allerfedeste er, at man kan se, hvad der er inde i den. Og nu synes jeg, at vi skal prøve at åbne kassen. Ej, den skal lige have en tur mere, fordi den kasse den er så for fed, mand. Prøv lige at tjekke den kasse. Og den er near mint condition. Ja. Yeah. Okay, jeg åbner. Det bliver svært, fordi jeg gør det med en hånd. Og jeg har simpelthen glædet mig så meget til den her. Og vi åbner. Ja, det er spændende. Hvad har vi her? Nej, den er flot. Prøv lige at se. Sådan. Se de. Jeg ved ikke rigtigt, min lys er ikke så godt, men I kan jo godt se. Han er flot. Og der følger lidt sådan lidt, som I kan se så. Ja, bare står jeg lidt af der. Så kan I se her. Der følger en hånd med. Det er fandme en flot hånd, hva'? Er den ikke flot? Den ligger ved de her. Fordi jeg har hørt noget om, at der var sådan en svær... lort. Det er bare løgn. Satans ost. Nå, men så med halen. Den er fandme også knækket. Benjamin, for fanden. Jeg vidste, vi ikke skulle have spillet med den kasse hernede i butikken. Altså, du sagde, den godt kunne holde til det. Altså, helt ærligt. Nå. Jamen, det kan være, at... Ja. Det må jeg jo lige se på, hvordan vi får det ordnet. Jeg har også en masse andet lige med, og noget af det har jeg faktisk allerede det er hernede. Og hvis I kan se mine bare ben, så er det fordi, jeg kun sidder i underbukser. Det er med vilje. Det er simpelthen fordi, at jeg vil risikere at komme ud over mine fine bukser. Den her, den kender I nok. Marshmallow Man fra Ghostbusters. Og som... fuck! Hvad fanden er nu det? Den er også knækket. Helt seriøst, mand. Benjamin, for fanden. Altså, du sagde, at den godt kunne transportere sådan her. Nå. Lad os så se, hvad vi ellers har. Aliens. Yes, den her figur, den har jeg set rigtig, rigtig meget frem til. Som jeg nok ved, så har jeg alle mine Predators heroppe. Og det er så... hvad fanden er det nu? Der er sgu da ikke også noget galt med den her. Nå, jeg ved ikke, om I kan se det inde i kassen, hvis jeg ryster den lidt. Så er benet altså knækket af. Jeg handler simpelthen ikke nede ved dig mere, Benjamin. Det sværger jeg på. Hvis der er noget galt med det sidste hernede i posen, som du har givet mig med, så er det altså slut. Så stopper festen, altså. Så går jeg altså i fedt og BR. Det gør jeg. Nå. Det her er også en, jeg har set meget frem til. Og det er Chucky. Og han... Prøv lige, vi skal jo lige kigge på æsken, inden vi pakker mod til. Vi drejer den lige rundt. Se lige det ansigt, hva'? Det er så smukt. Det er et ansigt, både en mor og en far vil elske. Chucky wants to play. Det vil han da i hvert fald. Og prøv at tjekke ned i bunden også. Det er fandme en flot bund, hva'? Rigtig flot bund. Nå. Lad os åbne for Chucky. Og Chucky, han... ud med dig. Han kommer med en kniv også. Skal vi se her. Og hvad fanden er nu? Så har han 2 ens hænder. For helvede altså. Det... Hold kæft, mand. Verdens værste shopping dag. Og jeg har slæbt det hele vejen ned til Nordhavn station. Hvad er der så mere? Det er fandme løgn, altså. Det er alt, hvad jeg har købt dernede i dag. Det er kraftedeme bare gå i stykker.
Ej, det er simpelthen løgn. Nå, jeg ser, den hører så til Ben her. Thing. Prøv lige. Hold kæft, mand. Nej. Nå, men. Jamen, det er utroligt. Altså, helt seriøst. Altså, Daryl han mangler. Altså, jeg handler fandme ikke ned i Benjamin, men det er slut. Det er slut. Simpelthen slut, altså. Og så skal vi, altså. Og så han givet mig en hult med uden hoved. Ej, ved du hvad, altså. Håber simpelthen ikke, at han har været sådan over for jer andre. Det er simpelthen bare ikke fair. Det overhovedet, altså, og E.T. mangler en hånd, altså. Ej, er du da sindssyg, mand. Og der var Daryl. Ja. Det er så sådan, man modtager Daryl uden ben. Det er flot, Benjamin. Det er fandme flot. Det er imponerende. Det er imponerende. Nå, jamen, i det mindste, så er jeg ret sikker på, at min Artudito cookie jar ikke fejler noget. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at... Vi skal lige se på kassen. Det er meget vigtigt, når man unbox. Ja, nu se, den har allerede tabt noget værdi. Den har fået et hak der. Der røg jeg sgu nok lige 250.000 af der. Der er jeg bange for. Ja, og dernede, ja, den har fået sådan et lille dent dernede i bunden også. Ja, man skal sgu passe på, altså de mister hurtigt deres værdi, sådan nogle ting her. Jeg hælder den lige ud på min seng her. Så, og nu kommer det spændende øjeblik. Artudito. Ja. Han er så fin. Se. Hvad fanden er det? Ej, han er fandme flækket. Ej, det er jo simpelthen, altså... Det er simpelthen for meget, Benjamin. Det er en ommer. Nej, det er ikke en ommer. Jeg kommer aldrig ned i Superhelten mere. Det er slut.